Hardeep Janjal, hvorfor må jeg ikke bare gøre, hvad jeg har lyst til at gøre, i stedet for, hvad jeg bør gøre? Fordi hvis du er et menneske, der har ambitiøse mål, og du har en vision her i livet, som kræver, at du går igennem forandring, at du skal yde og ofre dig selv, så kræver det, at du gør det, du bør gøre, og ikke bare det, du har lyst til. Fordi i processen hen imod dine drømme og dine mål, der vil der være masser af udfordringer, der vil opstå. Og tit så har man lyst til at flygte fra de udfordringer, men du ved, du bør tage de her udfordringer, kigge dem lige i øjnene og sige, okay, kom an, jeg er klar. Velkommen til Torben og foredragsholderne, hvor jeg taler med interessante mennesker, der både brænder for et emne og brænder igennem på scenen. Min gæst er i denne uge Hardeep Janjal. Mange af hans kampe i livet som dansk-inder er blevet brugt som brændstof i blandt andet musikkarrieren, og nu i jagten på at blive blandt de mest spændende inspirationsspeakere i verden. Lyt med og hør Hardeep fortælle om blandt andet, hvordan du driller dit mod, hvordan du overvinder frygten, og hvordan du mentalt og fysisk går steder hen, som du aldrig har turet før. Hardeep giver desuden nogle uundværlige tips til dig, der skal holde tale, holde indlæg på arbejde eller på en offentlig scene. Mit navn er Torben Wiese, og jeg er din vært. Velkommen til Torben og foredragsholderne. Det er så fantastisk at tale med dig, fordi nu kan lytterne ikke se det, men dine øjne, de lyner, og du er så tændt af en hellig ild, hvis man kan sige det sådan. Men har du altid haft det sådan? Så fokuseret, og du ved det der, hvad jeg bør gøre, kontra det, jeg har lyst til at gøre måske. Ja. Altså, hvordan er det gået op for dig? Har du altid haft det sådan? Jeg har altid vidst, at det var min redning for at komme ud af det, jeg var i. Ja. Fordi som barn havde jeg det ikke så godt. Jeg havde det svært i mit liv som barn, som ung, i forhold til min relation med min far, i forhold til min opfattelse af min rolle i samfundet, i forhold til den måde, jeg klarede mig på i skolen, hvor jeg ikke klarede mig særlig godt. Og jeg vidste, at hvis jeg skulle lykkes i mit liv, jamen så skulle jeg være villig til at gøre det, som jeg måske ikke havde lyst til, men gøre det, jeg burde gøre, for at nå derhen. Og det betød jo, at jeg måtte dedikere mig og fokusere, som jeg aldrig havde været før, hvis jeg skulle lykkes med at bare komme ud af det, som jeg følte, jeg var fanget i. Ja. Så det var egentlig den første drøm måske, eller mål? Ja, at komme ud af det, du var født i, siger du? Ja. Og så derefter kunne komme et eller andet arbejde, eller kæreste, livsstil, hvad ved jeg, karriere. Ja, det vidste jeg. Ja. Og så kan man sige, at ud over det, så kommer jeg jo fra mine forældre kom til Danmark fra Indien i start 70'erne, og man kan sige, i Indien er man ikke så reserveret, som man er i Danmark, så nu talte du også, hvor kommer ilden fra, hvor kommer den passion fra. Det er også en måde at udtrykke sig på, som er naturlig for mig. Ja. Jeg tager ikke hensyn til, hvad andre føler, eller tænker omkring min måde at udtrykke mig på, fordi det er jo også til gevinst til min far, selvom jeg siger, at det har været svært, men han har da også vist mig, at du skal udtrykke dig, du skal ikke holde dig tilbage i forhold til, hvis du vil den vej, så går du den vej, og man siger, hvad man føler og tænker, og hvor man måske passer mere på herhjemme, med at udtrykke sig. Ja. Så man kan sige, at du bruger to begreber her, hvad man bør gøre, og så det, jeg har lyst til at gøre. Ja. Og nogle gange det, jeg bør gøre, har jeg jo også lyst til. Yes, heldigvis. Det er rigtigt. Men rigtig mange kender jo godt til det, tror jeg. Jeg kender til det i hvert fald, at man bør gøre det der, men jeg har lyst til noget andet, som måske ikke er lige så godt for mig. Ja. Men hvis jeg nu står i det der dilemma, jeg skal ned og dyrke sport, det bør jeg gøre, men jeg har mest lyst til at lige at tage en halv time mere. Ja. Hvordan overvinder jeg det der, hvad jeg har mest lyst til at gøre, men får gjort, det jeg bør gøre? Ja. Hvordan gør lytteren det? At man først og fremmest gør sig selv opmærksom på, hvor vigtigt målet er, visionen er, det man gerne vil opnå. Hvor vigtigt er det egentlig for dig? Hvis det virkelig er vigtigt for dig, så ved du også, okay, jeg har ikke lyst til at gøre det, men jeg gør det. Og den energi, jeg bruger for at handle og gøre det, som jeg bør gøre, det er min vilje. Den der viljestyrke, som vi alle har. Vi har den alle sammen, og nogle gange kan man tvivle på, og man siger, at jeg er ikke så viljestærk som menneske. Men det eneste, du så skal gøre, det er, at du skal lige stoppe op og så se tilbage på dit liv.
reflekter over det liv, du har levet. Så mange gange i dit liv har du egentlig kæmpet og brugt din viljestyrke til at opnå det, du vil. Du kom til verden ved at kæmpe. Da du så småkagerne op på øverste hylde, der brugte du din viljestyrke til at få fat i de småkager. Ja. Da du skulle have dit job, da du skulle igennem din uddannelse, da alle de her oplevelser, der har været, hvor du skulle bruge din vilje. Og det er den vilje, den energi, den power, som man faktisk bruger til at bevæge sig fra at bevæge sig fra at gøre det, man har lyst til det, man bør gøre, at flytte sig fra punkt A til B. I den afstand, der er det viljestyrken, man bruger for at komme hen til os. Ja. Altså i virkeligheden, så er der måske også mange, der har, man kan godt kalde det måske en negativ viljestyrke. De er faktisk virkelig gode til at holde fast i det gamle mønster. Mm-hmm. Virkelig gode til ikke at gøre det, de burde. Altså, jeg har enorm viljestyrke. Ja. Jeg spiser chokolade hver aften. Det kan jeg også. For eksempel. Det smager så godt. Ja, men det kan man sige, det er jo så en lidt sjov eksempel måske. Ja. Men det er det der med at forvente det, og så sige, nu gør jeg det faktisk. Altså, jeg synes, det er uhyre interessant viljestyrke, men det er jo netop, hvad skal jeg bruge den til? Mm-hmm. Jeg har sådan, hvis jeg ikke har en drøm, eller et mål, eller et ønske, eller en hensigt. Nu på arbejde taler vi jo meget mål og visioner og budgetter. Der er mange, jeg taler med, når de siger privat, jamen jeg har sgu så mange mål på arbejde. Mm-hmm. Så når jeg er fri, vil jeg bare gerne slappe af. Og sige, det er jo også fint nok, bare det ikke bliver sådan 365 dage om året. Ja. Fordi hvad vil du egentlig gerne med dit liv? Ja. Men hvis man ikke har et eller andet ønske, så kan det være rigtig svært. Og så måske tænke, hvad bør jeg gøre? Fordi alle kommer jo på arbejde næste dag. Mm-hmm. Det ved de godt, de bør, for der er en konsekvens. Yes. Jeg har været nede og bade i havet her til morgen. Det er hver morgen i den kolde sæson. Ja. Og det kræver virkelig min viljestyrke. Det er jo ikke noget, man kan sige, jeg bør gøre. Men jeg tror, det er godt for mig selv. Så det er måske en lille bør. Men min hjerne har ikke lyst til det. Nej. Den siger, undskyld sproget, fuck dig, Torben, bliv hjemme. Men så vinder jeg over hjernen og får det gjort. Yes. Og det er jo sådan en lille sejr. Ja. Så du mener altså, at det man, hvis man har et mål. Ja, et hvorfor. Ja. Eller why, som man siger. Som de internationale kalder det. Ja. At man er et eller andet hvorfor. Som er betydningsfuldt for dig. Ja. Og er det ikke en vanvittig dejlig tilfredsstillelse, du mærker, når du har været i det kolde vand? Jo, både fysisk og mentalt. Er det. Ja. Altså, fordi det giver en masse, og man er til stede i nuet. Men det giver mig også det at sige, ja, du gjorde det fandme, Torben. Ja. Du gjorde det igen. Ja. Og så resten af dagen kan den der gamle hjerne, som bare vil have vaner, så kan den bare komme an. Så kan man nå alt muligt. Yes. Må jeg spørge dig om en ting? Ja. Er det lidt privat, men har du et mål for, hvor gammel du gerne vil blive? Nej, det har jeg ikke. Men jeg har et mål for, hvilket liv jeg gerne vil leve. Ja, fordi jeg har spurgt, altså, jeg tror i mine foredrag, jeg har spurgt over 100.000 mennesker om det her, i forskellige foredrag. Ja. Hvor gammel vil du gerne blive? Aha. Og langt, det er under 100 mennesker, som har rakt hånden op og sagt, jamen jeg vil gerne blive 97, eller nogen siger 135, eller noget. Men det er meget, meget få. Så kan der også være nogen, der ikke vil svare på det. Det er fair nok. Mm-hmm. Men rigtig mange mennesker, de sætter sig ikke et mål for, hvor gammel de gerne vil blive. Så er der mange, der siger, jamen det er jo heller ikke sjovt at blive gammel, så sidde som sådan en grøntsag og sige, nej, det er heller ikke det, der er mit mål. Men jeg vil faktisk gerne blive 104, og så vil jeg gerne være glad til det sidste, for jeg elsker at leve, og jeg har hørt, der er masser af stilhed bagefter. Ja. Så jeg vil gerne være her længe og være glad. Ja. Og det mål for mig, det ønske, eller den drøm, om at være her længe, og helst uden skavanker, det hjælper mig til at spise sundt, det hjælper mig til at komme ned og vinterbade, det hjælper mig til ikke at ryge, det hjælper mig til at køre med sikkerhedssel, det hjælper mig til at lære nye ting. Og det der, jeg synes mange gange, at altså møder du mennesker, alle de møder, har de sådan en mål, en drøm, et eller andet, eller er det blevet drift? Det er mere blevet drift for langt de fleste. Og det synes jeg jo, det at have en vision, det at have et mål, giver jo en mening med livet. Hvorfor eksisterer jeg? Ja. Og det, når du har en mening med dit liv, så er livet også det har en større værdi. Jeg er ikke bare til stede. Jeg er ikke bare en organisme, der går rundt. Nej, jeg er her for en årsag. Jeg er i verden af en grund. Der er noget, jeg skal med mit liv. Og det kan være arbejdsrelateret, det kan være familie. Men nu har jeg jo fået børn, som jeg har fortalt om i lang tid, inden vi startede, hvordan det er. Ja. Men det har også givet mig et helt andet perspektiv, og mit eget why, nu siger vi det ord her, det har også forandret sig. For pludselig handler det ikke kun om mig.
Jeg vil også gerne leve et langt og sundt liv for mine børns skyld. Ja. Jeg vil gerne være eksemplet for dem. Det, at du går ned og bader, det er jo, hvis du måske ikke er bevidst om det, men ja, du gør det for din egen skyld, for at leve til du bliver 104, men du er jo også et fantastisk eksempel for dine børn. Og hvis de en dag får børn, morfar eller farfar, han var bare sej. Altså han var en, der stod op om morgenen, og så gik han ned til vandet og kom op, og du ved, han levede sin drøm, og han var ude og inspirere, og så videre, så videre. Så det der why, det der hvorfor man skal gøre ting, man måske ikke har lyst til, men man skal gøre det alligevel, det hvorfor, det skal man finde frem, og det skal betyde så meget for en, at man er villig til at gøre det, som måske mange andre i sin omgangskreds ikke har lyst til. Ja. Det er i hvert fald det, jeg har oplevet, at mange af dem, som jeg voksede op med, har ikke haft lyst til at have den disciplin, eller den vedholdenhed, som jeg har haft. Fordi jeg har været meget opmærksom på, hvad det er for en gevinst, der er ved at gøre de her ting. Ja. Ja, for du har jo også det med, at du siger, at du kan gå et sted hen, hvor andre ikke kan gå hen. Mm. Hvad er det for et sted, du taler om? Er det her? Ja, altså nu har vi jo talt sammen, før vi startede, og jeg føler, at vi har meget til fælles. Og når jeg siger andre, så er det jo ikke alle. Men jeg oplever bare en mindre procentdel, der kan følge mig i det, jeg siger. Eller når jeg er sammen med sportsfolk på ekstremt højt niveau, eller nu har jeg talt med dig i dag, at jeg kan mærke, at der er meget af det, du har gjort for at nå dertil, hvor du er, som jeg er i gang med nu, eller som vi har til fælles. Ja. Og det er, at jeg for eksempel er villig til at udstille mig selv. Stille mig i en så sårbar situation, at hvis jeg fejler, eller opdager, at jeg ikke er god nok, så vil det gøre ekstremt ondt på mit ego. Ja. Og vi mennesker, vi er jo i virkeligheden ikke bange for frygt, vi er bange for den emotionelle smerte, vi vil opleve, hvis vi fejler. Altså hvis vi opdager, at vi ikke er gode nok. Så her kommer gadeknægten fra Farum, som ville være foredragsholder som Torben Wiese, da han så ham. Det skal jeg nok komme ind på om lidt, men da jeg så dig første gang på nettet og tænkte, okay, der er altså en her i Danmark, som gør det. Og du var forfatter og en kendt person, og du er blevet brugt i både aviser og i tv. Og så tænker jeg, gadeknægten fra Farum, det vil jeg kaste mig ud i. Jeg er villig til at udstille mig, men jeg er også villig til at påtage mig det ansvar. Det er mit ansvar, at jeg når dertil, og ved at tage det ansvar på mig, så ved jeg også, at det kræver noget af mig. Ja. Og det vil sige en daglig livsstil, som kan føre mig til, som kan optimere chancen for, at jeg lykkes. Ja. Når lytterne nu sidder her og hører, og de siger, det er det, jeg vil have det der, det er det, jeg vil have, den energi. Hvad kan de så gøre? Altså er der, jeg ved godt, der er ikke et eller andet magisk greb, men er der et eller andet, hvor jeg lige siger, gør de her 2 ting, eller? Ja, altså jeg kan sige, at det jeg har gjort, for at finde mit kald i mit liv. Ja. Det første, du ved jo også godt, jeg var musiker først, gik nummer 1 i Indien, udgivelser i 13 lande, men bliver snydt for alle pengene, bliver indlagt, får kamera i maven 3 gange med blødende mavesår på grund af stress, og det ved du sikkert alt muligt om, med at folk, der har dårlige vaner, de kan måske også få det dårligere fysisk, men jeg havde det rigtig skidt, og igen samler jeg mig selv op og siger, nu vil jeg noget mere i mit liv, jeg vil noget, der er så betydningsfuldt, og det er det, hvis folk vil have det, som de mener, jeg har, det der drive, den der energi, så er det først og fremmest at finde ud af, hvad vil man? Hvad er det, der er betydningsfuldt for en? Og det finder man i stilhed. Det finder du, når du ikke er påvirket af andres holdning. Det er, når du for eksempel går en tur nede ved vandet, i ikke bare en dag, måske i lang tid, eller du går en tur i skoven, eller du er alene, og du ikke lader dig blive påvirket af andres holdning, og virkelig tør mærke efter. Ja. Hvad er det, jeg vil? Hvad er det, der interesserer mig? Fordi det er i din interesse, du finder din passion. Du er interesseret i mennesker, garanteret. Du er interesseret i vaner. Hvorfor er vi, som vi er? Du fordyber dig i den der interesse. Og lige pludselig, så bliver den der interesse til en flamme af passion. Og nu lever du jo af en af de mest brugte foredragsholdere i Danmark. Og bor i et meget, meget smukt sted. Ikke? Jamen det gør du jo, men man kan sige, det er jo kommet ud af et drive, og det drive er kommet ud af et passion, som du har haft i dit liv, og det her, det kunne jeg godt tænke mig. Ja, så man kan sige, altså der virkelig ligger en stor nysgerrighed også, hører jeg det du siger, du er nysgerrig både på livet, på dig selv, du ser indad, og hvad er dit liv, men også på, hvad sker der omkring dig. Ja.
Og så selvfølgelig det her med dine børn. Hvad har dine børn? Og jeg vil sige, i al vores dialog herinde, vi mødtes, du må være en fantastisk far. Og de kommer til, du kommer til at have så meget glæde af det. Men jeg plejer at sige, at børn har krav på deres forældre. Børn har krav på deres forældre, men forældre skal gøre sig fortjent til deres børn. Altså dine børn eller mine børn, de kan altid komme og sige, far, må jeg flytte hjem i en uge? Far, vil du ordne vasketøjet? Far, vil du gøre det eller det? Og jeg er der, uanset om de så har lagt mig på is i et år eller et eller andet. Hvis de lige pludselig er der, hvad det heldigvis er, så skal man være der. Børnene har krav på en. Men som forældre, vi kan ikke stille krav til vores børn. Når børn er helt små, så er de der. Men når de bare begynder at være 7, 8, 9 år, måske yngre, så skal vi virkelig gøre os fortjent til dem. Altså, både med opdragelse og sige nej, men også med at være der. Ja. Så du siger, jamen de kan se dig som forbillede. Og jeg har en kæmpe glæde i, selvom mine børn er store, at vi stadig rejser på ferie sammen. Vi tager ud på snowboardferie, vi er ude og kitesurfer, hvad vi nu laver. Ja. Jeg laver forskellige ting med de 3 forskellige børn, men også ting, vi laver alle sammen. Og de ringer, må vi komme op til middag, må vi ikke dit og datten. Det er jo en kæmpe glæde. Det er dejligt, og der er jo mange mennesker, der ikke har det sådan. Yes. Hvor de ikke ser deres børn længe. Jeg taler med mine børn flere gange om ugen, eller ser dem, og tager ind til dem. Fantastisk. Og det er for, jeg skal hele tiden gøre mig fortjent til dem. Ja. Jeg kan ikke forvente, jamen de er der bare. Ja. Ikke fordi jeg skal gøre alt for at gøre dem glade, men jeg skal bare være et menneske, de har lyst til at være sammen. Og det er altså en gave. Det er det, ja. Og derfor kan vi mødes nogle gange og være sammen 1 time eller 3 kvarter, så er det fint. Ja. For vi er jo sammen. Vi har lige været sammen sidste uge. Men jeg hører så mange, hvor at, når man så endelig er sammen, så var det hele dagen. Ja. Nu skal det bare indhentes. Det skal det, ja. Så du kommer til, at du er allerede en fantastisk far, kan jeg mærke. Og du kommer til at have så meget glæde af dem. Også fremover, at de har dig. Jeg kan fortælle dig, bare lige for det du siger, mange tak for dit råd. Og jeg vil fortælle dig, at jeg kan huske, da jeg var ung, og min far, han var som sagt meget, meget streng. Og streng er ikke kun med ord, det var også fysisk. Ja. Og jeg kan huske, at en dag jeg græd, og så siger min mor til min far, husk en ting. Det var vores valg at sætte dem i verden. Det var ikke dem, der bad om det. Nej. Det var vores valg. Husk det. Det er vores ansvar. Og det er der bare bidt sig fast også på mig. Ja. Og som du siger nu, det hænger rigtig godt sammen med, hvad min mor også sagde til min far dengang, hvor jeg kan huske, at jeg var ked af en situation med mig og min far. Ja. Ikke, så det ligger... Men det er, at alle forældre kender det der også, at når man så lige pludselig, når jeg taler med mine børn, så kan jeg høre min far eller mor tale. Ja. Man kan høre, sige, nej, pas lige på, eller det er godt. Flest gange er det gode ting. Ikke? Ja, så. Ja. Hvis nu lytteren her, lad os sige, man er sælger, eller man er regnskabsafdeling, eller man er leder, eller man står i produktionen, eller i administrationen arbejder man. Hvad er det så, hvordan, hvis jeg har en eller anden frygt, hvordan kan jeg overvinde min frygt? Altså det kan jo være en kollega, der gerne vil sige fra. Ja. For den dårlige leder, men jeg tør ikke. Det kan være, at man bliver mobbet, men jeg tør ikke sige fra. Eller jeg vil gerne over en anden afdeling, jeg vil gerne tale mere med hende derovre, så vi kan få et bedre teamwork. Men jeg har en eller anden frygt. Frygt behøver ikke altid at være frygt for at... Nej. Og ligefrem dø. Men der kan vel være en eller anden... Hvad er der andet, man kan gøre som medarbejder i en virksomhed eller i det offentlige? Også med mindre ting. Ja. Altså, det behøver ikke altid være ud og gå på gløder og repelle. Nej, det behøver man bestemt. Det er meget simpelt. Det er simpelt at sige nu, men det er svært at udføre, det jeg vil sige. Ja. Men vi er alle sammen styret af frygt. I Indien, der siger man, at vi bevæger os i forhold til frygt. Om vi så angriber vores frygt og siger kom bare an, eller vi adlyder den og gør, som den beder os om, så mærker vi alle sammen frygt. Så frygt er noget, som er en del af vores liv. Det at eksistere indebærer også at mærke frygt. Den kvalitet, som vi mennesker har for at overvinde frygt, er det, vi kalder mod. Det er mod, man skal finde frem. Ja. Og så kan man sidde og sige, når Torben han stiller det her spørgsmål til ham, i den situation kender jeg virkelig godt, men jeg har bare ikke mod til at gøre det. Så skal du vide, at mod er ikke noget, du skal ud og hente derude. Mod eksisterer allerede i dig. Men du skal fremprovokere det, du skal prikke til det, du skal drille det. Og det gør man ved at gøre ting, som man er lidt bange for. Ja. Fordi hver gang du gør noget, du er bange for, så bruger du dit mod.
Og jo oftere du gør ting, som du er lidt bange for, jeg siger ikke, du skal hoppe ud af et fly uden faldskærm, men du skal gøre nogle ting, som du er lidt bange for, og det skal du gøre ofte, fordi jo oftere du gør det, jo oftere bruger du dit mod. Ja. Og når du har brugt det mod tilstrækkeligt nok gange, så sker der det på et tidspunkt, at du begynder at få en overbevisning om, at du er et modigt menneske. Og i det øjeblik, du får den overbevisning, så vil der være masser af udfordringer, som du vil være i stand til at kunne håndtere. Ja. Og sige til din leder, helt ærligt, den måde, du taler til mig på, den gør mig faktisk rigtig ked af det. Eller, ved du hvad, den måde, som jeg oplever, I sidder derovre og griner af mig på. Jeg skal lige vide, er det mig, I griner af? Ja. Fordi I skal bare vide, at jeg bliver rigtig ked af det her. Ja. Eller hvad det nu er. Men det kræver jo mod. Det kræver også mod at stille sig op på en scene foran folk. Men du ved godt, nu kan du gøre det med du kan jo gøre det lige nu, hvis jeg bedte dig om det. Men der var måske en gang, hvor bare det at stå foran 10 mennesker var en udfordring. Men så har du gjort det igen, og du har brugt det der mod igen, og pludselig, hey, nu er det din comfort zone. Ja. Så forhåbentlig leder du efter noget andet, hvor du skal bruge dit mod, så vi kan blive ved med at ekspandere og udvide. Men hvorfor skal man blive ved med at ekspandere? Jeg synes, det er så fantastisk at høre på dig. Jeg kunne slet ikke sige det lige så godt. Jeg kan bare sige, at jeg er helt enig. men hvorfor skal jeg blive ved med at ekspandere? Hvorfor kan jeg ikke bare være... Jeg har det godt, det passer mig sgu fint, du. Hvis du har det godt, så behøver du heller ikke. Men hvis der er noget i dig, hvis du virkelig lytter efter, hvis der er noget i dig, der siger, det kunne jeg godt tænke mig. Det er der ikke. Så er du jo bare glad og tilfreds. Hvorfor skal jeg så... Det for mig er det ikke noget, man skal, men vi oplever jo, også på os selv, der er Torben Wiese, der har Deep Danjal, wow, men vi går altså også med ting. Vi er ikke supermænd. Vi kan godt lide at fortælle verden, vi er det, men hvis vi er også ærlige, også i vores dialog før podcasten her, at vi har jo alle sammen noget, som vi går med. Og det tror jeg på de fleste. Jeg har i hvert fald ikke oplevet en, der ikke har noget issue eller en udfordring. Og hvis der er noget i en, som siger, det her vil jeg gerne være bedre til. Jeg vil gerne have et bedre forhold til mine børn. Jeg vil gerne have mere ro i mig selv. Jeg vil gerne være endnu bedre til mit job. Jeg vil gerne starte som selvstændig. Jeg vil skrive en bog. Whatever. Ja. Jamen, så skal du bevæge dig ud af din comfort zone. Jeg siger det selvfølgelig for at provokere den, og jeg siger, jeg er sgu godt tilfreds. Det er godt. Hvorfor skal jeg, som nogle af mine kunder imellem siger, skal man forandre noget, når det virker? Og så ligner det sådan en stjerneskuetrækker i hovedet, ikke? Skal man forandre noget, når det virker? Og jeg tror egentlig, mange har det lidt sådan, at sige, det fungerer godt der for mig. Hvorfor skal jeg så bryde vaner, Torben, eller Hardeep, hvem vi nu taler med? Men jeg tror også, det er et spørgsmål om, jeg tror, hvis man har det godt, det er super dejligt. Ja. Men hvis man gerne vil bevare det, så skal man faktisk begynde at justere lidt. Altså jeg synes, jeg er okay i fysisk form, men hvis jeg skal blive ved med at leve uden skavanker, og ikke ende med en rollator, når jeg bliver 84, så er jeg nødt til allerede nu at gøre nogle ting. Så alene for at bevare det gode, jeg har, så skal jeg allerede der justere lidt. Det kan også være, at jeg siger, at min kæreste er vild med mig, men hvis hun skal blive ved med at være vild med mig, så kan det også være, at jeg skulle være lidt interessant. Ikke alene fysisk, men også tankemæssigt. Så det kan godt være, at jeg synes, det fungerer godt mit liv, og den mad, jeg spiser, den er sund nok. Men man måske også tænke lidt på længere sigt. Det kunne også være, at man kunne få et mere interessant liv. Det kunne være, at man kunne få et mere sundt liv. Det kunne være, at man kunne få endnu bedre venner, eller nogle andre slags venner. Der går enormt mange ensomme mennesker rundt. Ja, det gør det. Som ikke ser ensomme ud på Instagram og Facebook, men der ensomhed er enormt stigende. Og i Danmark er der jo 1,6 mennesker, der bor alene, som, jeg ved ikke om det er 1,6 singler, der er 1,6 millioner singler. Der er virkelig mange, der bor alene, og rigtig mange ufrivilligt jo. Så man må jo også kigge ind af, synes jeg, og sige, okay, er der et eller andet, jeg kan gøre for at blive ved med at være, så kan man kalde det gode så interessant, være tiltrækkende, både for mig selv, vil du være gift med dig selv, kan man sige, men også over for ens omgivelser, og selvfølgelig også for arbejdspladsen. Den kan de fleste dog se, at om det er nødt til, fordi jeg skal tage det der kursus i Excel, for ellers får jeg ikke løn, der falder hammeren, men det gør den altså også privat. Ikke? Det er fordi også, at der skal en konsekvens til, før man agerer. Især jo ældre du bliver, jo mere alvorligt skal det være. Hvis lægen siger, at du får kræft i morgen, hvis du rører en til smøg, så rører du den ikke. Men hvis han siger, at du kan godt ryge 10 år endnu, der sker ikke noget, så fortsætter man. Og man kan, så det du egentlig også siger, som jeg hørte, det er, at omgivelserne forandrer sig.
Så man skal justere, og ens krop er i virkeligheden også ens omgivelser. Ja. Du er ikke din krop. Din krop, det er jo din krop, men du har et indre, som så har en krop, der bliver ældre og ældre, og du skal så justere i din livsstil for at bibeholde den friskhed og den energi og det power, som du har i, og du ved, at ikke få for meget gigt og alt det her. Så man skal justere nogle ting på grund af omgivelserne også. Ja. Og så er det, når du siger, at hvis man er ensom, det er der jo mange, der er, men så kan du heller ikke være tilfreds, medmindre du elsker ensomhed. Så du skal også være ærlig. Det ærlighed er en vigtig ting. Er jeg glad? Ja. Der, hvor jeg er. Ja. Virkelig være ærlig. Kom helt ind til kernen. Men de fleste ønsker ikke at stille de spørgsmål, fordi det gør ondt at stille de spørgsmål, hvis man finder ud af, at jeg er i virkeligheden hamrende ensom. Og det er den emotionelle smerte, jeg snakkede om, som man helst vil holde sig væk fra. Jeg tror egentlig også, mange kan glemme glæden, der ligger ved for eksempel at have gode venner, eller at have en mand eller kone eller kæreste. At man vender sig til at være enlig, eller ensom, ufrivillig ensom måske, men man glemmer faktisk, hvordan var det? Det var sgu dengang, der fik jeg 3 sms'er om ugen, hvor de spurgte, kommer det ikke over og tage tv? Eller det var dengang, at der var 8 rigtige venner, der skrev tillykke med fødselsdagen, og det var dengang, hvor der var nogen, der kom forbi, og det var dengang, vi havde en pigeaften eller en drengeaften, eller altså man kan også godt glemme det der. Ja. Du lyder til at være meget drevet af dine værdier. Ja. Altså, du har tænkt over, hvad der er værdifuldt for dig i livet. Jeg kunne tænke mig at spørge, hvis du skulle vælge et ord, der er mange ord, der betyder noget for dig, men hvis du skulle vælge et ord, der betyder mest for dig i dag, hvad er så det vigtigste ord, du kan høre? Ja, og ved du hvad, efter jeg har fået børn, så er det kærlighed. Altså, ordet kærlighed, det er blevet så vigtigt, det er blevet så betydningsfuldt. Efter jeg har fået børn, har jeg forstået, hvad kærlighed er. Ja. Føler jeg. Det er ligesom, er der det her niveau? Ja. Er det, nu ved jeg, hvordan min mor og far har haft det, når de har været bekymrede. Eller, du ved, alt den her kærlighed, så selvom som jeg sagde før, jeg har haft det svært med min far, men der er ikke tvivl om hans kærlighed. Nej. Det er via hans handlinger i forhold til at sikre vores sikkerhed, og det han har gjort for at ofre sig selv for, at, du ved. Men kærlighed har fået en helt ny betydning. Jeg ser det, som jeg aldrig har set det før. Ja. Det må jeg indrømme. Ja. At det er kærlighed. Det er sådan noget, når man taler med andre, der ikke har børn om det, så bliver de slap nu af. Ja, men det er det er vigtigt. Det synes jeg er et virkelig godt ord. Og det siger jeg, fordi jeg godt kan lide det, ikke? Ordet kærlighed. Mm-hmm. Mit vigtigste ord, det vigtigste ord for mig, det er ordet far. Ja. Mm-hmm. Og det er jo nok det samme, vi mener. Tæt, men når nogen siger far til mig, og det gør mine 3 børn, ikke? De siger, hej far, kommer du? Og råber ned i supermarkedet, far, selv når nu det er de store. Ja. Det er det vigtigste ord for mig. Ja, det forstår jeg. Hvis jeg ikke lytter efter, så siger de, Torben. men det ord, det betyder mest for mig. Ja, det og det styrer jo, og har gjort i mange, mange år jo, i 27 år, siden jeg fik mit første barn. Det styrer, hvordan jeg bruger min tid. Ja. Det styrer mine prioriteringer, det styrer, hvilke sms'er jeg læser først. Ja. Og derfor forstår jeg ikke mennesker, som når de bliver skilt, jamen så flytter den ene til Jylland, den anden bor i København og holder børnene fra hinanden og sådan noget. Det synes jeg er forfærdeligt. Ja. Så det er et rigtig godt eksempel på at være værdidrevet. Mm-hmm. Og det synes jeg jo, at som lytter forhåbentlig kan man få inspiration til at tænke over, hvilket, når man sidder og når du hører Hardip tale, du er så fuldstændig vildt tændt, og du tænker over dine værdier. Og du er ærlig og åben om det. Det er virkelig en fornøjelse. Mange tak. Tusind. Og jeg kan bare sidde og tænke, nej, hvordan er mit eget liv i forhold til det fantastiske, du fortæller om. Jeg har masser af udfordringer. Men det er så dejligt, fordi så bliver det jo nemmere også at tage de udfordringer, fordi du har den der kerne, og nu så kærlighed, og så er der jo andre ord, jo er vigtige for dig også. Ikke? Jo. Men det der med at sige, hvad er det vigtigste for mig? Jeg møder mange erhvervsmennesker, hvor jeg siger, hvad er det vigtigste for dig? Jamen, det er frihed, det er udvikling, det er tid, og det kan man, og så mange siger jo også, at familie er rigtig vigtigt, men de lever bare ikke efter det. Nej, altså, det. De er aldrig hjemme, og det hele det er arbejde. Ja, ikke? Det er rigtigt. Når jeg så har snakket med dem om det her med, mit ord, det er far, ordet far, for en kvinde kunne det være ordet mor, ikke? Der er godt nok mange, der ligesom står op og siger, er det det? Ja. Og heldigvis har jeg kunne give dem noget inspiration, så de har prioriteret anderledes. Yes. Men det er jo vigtigt for dig, der sidder og lytter,
Hvad er det for nogle værdier? Hvad er det, der styrer det? Og vores værdier er den største vision, vi kan have. Det er det, der får os til at brænde. Mm-hmm. Det er at leve. Hvis du gerne vil have det sjovt, du vil have glæde, du vil have kærlighed, du vil have tillid, så et sted skal du arbejde. Ja. Så et parforhold skal du være i. Så et samfund skal du leve i. Og være med til at danne. Ja. Nå, jeg har hørt, at det var i sin tid, for jeg vil gerne tale med dig om, hvordan blev du sporet ind på foredragsvejen? Ja. Og det var noget med, det var en kunde. Ja, det var en tidligere chef. Det var en tidligere chef, der fik dig ind på foredragsvejen. Hvordan var, kan du fortælle det lige kort, hvordan? Ja, men du skal vide, du er en del af historien. Aha. Ja. Men jeg kan fortælle dig, at jeg arbejdede i en kundeservice engang på Frederiksberg. Og jeg havde jo været igennem en meget, meget hård tid, fordi at jeg havde jo været nummer 1 i Indien som rapper og alt det her, og jeg var så blevet snydt for alle pengene, og blevet, som jeg sagde til dig, syg og også deprimeret. Det var jeg i cirka 3 år. Og så sker der det, at den her chef, han siger til mig, ved du hvad, Hadib, jeg har mødt så mange mennesker, og jeg kender så mange mennesker og ledere, og jeg ved ikke hvad, men du skal vide, at du er den person, der har inspireret mig allermest. Så tænkte jeg, nå, okay. Så kan du ikke lige komme hjem til mig og min kone, fordi der er noget, vi gerne vil vise dig. Og så kommer jeg hjem til, hvor han boede, han havde også en lejlighed på Frederiksberg, og så viser han mig et klip af denne her amerikanske foredragsholder, der hedder Les Brown. Og jeg så Les Brown i 30 sekunder, og jeg vidste bare, det kan jeg. Det kan jeg. Det vidste jeg bare. Ja. Og jeg er jo gammel rapper, og jeg vidste, hvad det vil sige at stå på scenen, og jeg var vild med budskabet. Og så tænkte jeg, men kan det overhovedet lade sig gøre i Danmark? Fordi jeg anede ikke, hvad foredrag var. Jeg kendte næsten ikke ordet foredragsholder. Nej. Jeg vidste ikke, at man kunne leve af det. Og så begyndte jeg at google, og så dukker du op. Og du er uden tvivl den foredragsholder i Danmark, som har fået mig til at tro allermest på, at jeg kan lykkes. Tak. Jamen, det er mig, der siger tak til dig. Det er meget rørende. Jamen, det skal du vide. Tak. Og du skal også vide, at hvorfor det var. Det var fordi, at jeg følte, at det du kom med, og det som din udstråling, og det du præsenterede, det var så top-tunet professionelt. Og så tænkte jeg bare, okay, det eneste jeg skal gøre nu, det er, at jeg skal holde lidt øje med ham her. Og så skal jeg finde min egen stil. Finde ud af, hvem er jeg? Hvad er det, jeg tror på? Fordi jeg kunne mærke, at du var overbevist om det, du sagde. Det er det her, jeg tror på. Og det er jo vigtigt for en foredragsholder at tro på det, man siger. Ja. Så hvad er det, jeg kan bringe? Jeg har aldrig læst en bog, Torben. Jeg har læst 3 bøger i mit liv, og det er 2 selvbiografier om Muhammad Ali og Mike Tyson, og så har jeg læst en bog, der hedder Alkemisten. Jeg har aldrig læst en bog, men jeg har levet et liv. Hvad er det, livet har lært mig? Hvad er det for en viden, jeg har fået fra Indien? Ja. Og især min mor. Hvad er det, jeg har fået? Det ser man ikke meget af herhjemme. Og så havde jeg den der kamp, jeg havde kæmpet, som havde lært mig en masse. Ja. Kan jeg på en eller anden måde skabe et budskab, og gøre det lige så professionelt som Torben Wiese? Kan jeg det? Kan jeg prøve at sætte det i hvert fald op med min egen stil? Ja. Så du har været en ledestil, altså en stjerne foran, som jeg sagde, okay, så lad mig lige følge ham lidt, og lad ham inspirere mig, uden han ved det. Så en af de helt store grunde til, at jeg er fuldtids foredragsholder i et lille land med konkurrenter, det er, at du eksisterer. Og så det skal du huske, hvis du i dag tænker, at du har nedtur på. Tak. Jamen, det er jeg simpelthen så glad for. Det er jeg glad for. Tak. Jamen, det er mig, men jeg synes, det der med, at det er vi simpelthen så glade for at høre. Men det er også pudsigt jo, at din leder dengang sagde det til dig. Tænk, hvis han ikke har sagt, ham skal du være virkelig også taknemmelig for. Ikke? Den der, når du taler, så taler du meget fra hjertet af. Det synes jeg, det virker sådan. Ja, tak. Kan dig, der sidder og lytter, hvis vi skulle give dig et råd, eller dem, der sidder og lytter, hvordan kan man blive bedre til at tale fra hjertet af, og bør man det på et teammøde over for sine kolleger, over for, nu tænker jeg ikke bare sådan foredrag og indlæg, men i det hele taget, måske også derhjemme, eller med familien, altså, du taler så intens. Det gør du sikkert jo selvfølgelig ikke altid, når I er hjemme. Altså, så er der også dagligdag og drift. Drift. Men det der, du har lige det der, ikke et ekstra gear, du har mange ekstra gear, du kan gå op i, hvor at de færreste kan være med. Men hvis dem, der sidder og lytter nu, tænker, okay, jeg vil godt give lidt mere. Ja. Vær lidt mere intens. Vær 20% har deep på et møde. Er der så et eller andet, du siger, så er det der, du skal gøre? Ja. Eller drop de der tanker? Ja. For det første er det passion.
Ja. Så intensiteten er i virkeligheden en passion. Jeg er passioneret omkring budskabet. Ja. Og det er det, jeg tror, der er vigtigt, at når du skal præsentere noget, så præsentere noget, der er vigtigt. Ja. Eller gør det vigtigt. Jamen, du skal præsentere nogle tal, det gør I hver uge, hver mandag morgen. Nu skal jeg til det igen. Ja. Men det er jo vigtigt, at vi præsterer, for at vi kan lykkes som team, som vi kan lykkes som organisation, som virksomhed. Så forstå vigtigheden af det budskab, du skal levere, og forstå vigtigheden af at komme igennem, at trænge igennem med dit budskab. Og hvis du virkelig, inden du går ind i et mødelokal og skal præsentere, har gjort op med dig selv, hvor vigtigt det er, det du skal præsentere, så kommer det også ud af dig mere passioneret. Men det, der kan holde dig fra ikke at præsentere det, det er jo frygten. For hvad tænker de, hvis jeg skruer op for min passion, for min intensitet? Og der er det igen det, vi talte om tidligere med mod. At så må du simpelthen gang i med en proces, hvor du stille og roligt opbygger det mod. Og så prøver du det af på dine 3 kollegaer, og næste gang på 5. Og næste gang, når der er bryllup, så holder du talen, som du ellers ikke havde lyst til. Og så bliver du ved og ved og ved, indtil det ligesom bliver det, du gør. Ja. Fordi jeg sad altså i kundeservice og lavede videoer på Facebook om, hvordan man opnåede sin drømme, og jeg sad og folk sagde, hvad laver du? Ja. Hvad bilder du dig egentlig ind, at du kan sidde i kundeservice, og så skal du sidde og lave videoer til alle mulige derude på Facebook? Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Men det var jo grænseoverskridende, men det var vigtigt for mig. Ja. Det betød noget for mig. Så hvis du havde fulgt de andre, så du styrer din folk til andre, det er også rigtigt, jeg er også bare... Så er jeg aldrig siddet med dig. Men jeg kunne virkelig godt lide, du sagde tidligere, og jeg sad lige og noterede det her, drill dit mod. Drill dit mod. At man driller sit mod, det synes jeg er et fantastisk udtryk. Og det er jo det, som du jo siger her, at man prøver med en kollega, så 3, så 5, prøver nye ting af. Men jo også bare for at simpelthen prøve noget andet. Fordi et alternativ er måske, at det er lederen, der kommer og siger til dig, ved du hvad, det er ikke tilfredsstillende det der. Du må gøre det anderledes. Eller siger, for du får, ligesom du fik at vide, prøv at se det her, det kan du. Det giver nogle nye muligheder, og dagen bliver endnu sjovere ved at prøve nye ting. Og så er det ikke altid, man lykkes med det. Men, og hvad så? Ja, men så har man jo prøvet. Ja, og det er jo det at udvikle sig. Det er jo et af de ting, der sker, det er, at man fejler i sine forsøg. At forsøg indebærer også, at man kan fejle. Det skal man bare gøre op med sig selv, inden man forsøger at sige, okay, det kan være, jeg fejler. Ja. Men du taber aldrig. Enten vinder du, eller så lærer du noget. Ja. Så når du fejler, så lad være med at sige, det var et tab for mig. Men sig, hvad er det, jeg kan lære der? Ja. Hvad er læringen i det her, der ikke lige gik, som jeg forventede? Okay, måske skal jeg fokusere endnu mere på det her, eller det her, eller du ved, justere lidt, som du sagde før, om det der med at justere. Så se aldrig en fejl som et nederlag. Se det som en mulighed for læring. Jeg er helt enig, og så skal man selvfølgelig prøve at lade være at undgå at lave fejlen igen. Ikke? Ja. Altså, men det kan også ske. Når du har så set mange foredrag, hvor du sidder og venter på, så er der nogle foredragsholdere før dig, eller efter dig, så du har set mange. Er der et eller andet, altså når du ser andre talere, nu har du så set mig, det er jeg rigtig glad for, men når du ellers ser foredrag, er der nogle ting, du bemærker, når du ser andre foredragsholdere? Ja, troværdighed. Ja. Tror jeg på ham eller hende? Ja. Så er det energi, som jeg vil også rose dig meget for, at du har. Tak. Ja, og du er troværdig. Nu ved jeg godt, det lyder som en lang reklame for dig. Men jeg er kredsen. Ja. Jeg er rigtig kredsen. Ja, det kunne jeg også høre. Ja. Så, men det er troværdighed, energi. Hvor meget tror personen? Er det her bare endnu et job? Endnu en opgave, eller er det betydningsfuldt for den, der præsenterer budskabet? Ja. Og jeg har engang set en, som jeg kunne lige så godt have læst alle hans powerpoints, fordi det var en time med powerpoints. Ja. Og der var intet. Det var et vigtigt budskab, men personen gjorde det så enormt kedeligt. Ja. Og det er jo det skal man ikke ud i. Så og det er jo sådan en fysisk ting. Ja. Du siger med at stå og læse PowerPoint op, og det er selvfølgelig no-go i vores verden. Mm-hmm. Og det, jeg synes, men det er virkelig interessant, du siger energi, og så er det, om det opleves, er det bare nu et job for vedkommende, og så siger du troværdig. Mm-hmm. Altså, er vedkommende virkelig, virkelig troværdig? Ja. Og det er jo også, kan man sige, til alle dem, som booker dig og andre foredragsholdere. Mm-hmm. Det er jo tit på et emne, man siger, vi skal vide noget om det der, eller det der, eller det der. Mm-hmm. En eller anden ting, der er interessant.
Men hvad er det for en energi, vedkommende ligger, og vedkommende troværdig, synes jeg er enormt vigtigt. Fordi det kan man ikke bare lige lære på et kursus. Nej. Og sige, så tager jeg lige det der online foredragskursus, eller går på den der skole i foredrag. Ja. Fordi det var så det næste, det har du så svaret lidt på måske, men hvad er et af dine egne stærkeste virkemidler, når du er på scenen? At jeg tror så meget på, at det, jeg har at sige, kan hjælpe mennesker. Ja. Jeg tror så meget på, at mit budskab kan bidrage positivt i en organisation, i menneskers liv, at det der al energi kommer fra. Al min hvis du kan kalde det power på en scene. Ja. Den kommer derfra, så har jeg selvfølgelig noget erfaring fra musiktiden og alt det her, men hele kernen af den, jeg er, den ild, den kommer, fordi jeg ved, nu har jeg en time, eller 70 minutter, eller 45 minutter. Ja. Det er det eneste tid, jeg har nu. Nu talte vi om tid før, det er vigtigt for nogle folk, men det er også vigtigt for os i den tid, vi har. Ja. Fordi hvis du kommer ind på scenen, og du siger, nu har jeg lige en time her, jeg skal føre af fra 14 til 15, så hvis du bare har det mindset, jamen så kører du bare igennem og får din løn. Ja. Men hvis du siger, jeg har en time til at skabe en positiv forandring, jeg har kun én time til at gøre det, så er det en helt anden energi, helt anden fokus. Og det kan være, at vi har sagt nogle af de der ting 1000 gange før. Ikke? Du har talt om vaner i lang tid. Jeg har talt om det der med at gå lidt mere indad i lang tid. Ja. Og også udfordre sig selv i sine budskaber. Udfordre sig selv, er der nogle nye emner osv. Men i bund og grund, hvis jeg skal gentage det samme 10.000 gange, så får du den samme energi, som jeg havde første gang, som jeg giver den 10.000 gang. Fordi jeg ved, hvor vigtigt budskabet er. Ja. Fordi der er indholdet, der er ordene, der kommer ud, og så er der måden. Ja. Altså formen, det bliver leveret med. Ja. Og jeg synes, det skal jo være en god blanding. Det er rigtigt. Altså indholdet, målet, altså det man siger, rådene, fakta skal være gode og rigtige, men måden det bliver leveret på. Ja. Der er kæmpemæssig forskel, ikke? Det er rigtigt. På, og man kan skrue op og ned for det. Og jeg synes, når jeg ser dine foredrag, dine deltagere, de varierer undervejs, altså man kan sige, de er meget lyttende, men de er også involverede, og de griner, og der er glæde, så er der alvor, så bliver det lyttet, og så kommer grinet igen, som jeg talte med Peter Lund Madsen, der er hjerneforsker, han er virkelig god til at få folk til at grine. Han sagde, jamen jeg fortæller noget seriøst, så kan det være om hjernen, og sådan og sådan, og så kommer deres belønning, så får de en belønning, det er der, hvor de griner, kunne jeg virkelig godt lide. Yes. Han giver dem belønninger, publikummen undervejs, kommer alvor, belønning, og så glider medicinen nemmere ned også. Jeg kalder det ventil. Ja. Det er en ventil, fordi med mig, der kommer pres. Ja. Jeg er udfordret nu i det, han siger. Nej, han har fået mig til at se på mig selv, som jeg ikke har haft lyst til i lang tid. Okay. Ja. Okay. Ha. Og så igen klar til næste. Nu tager jeg dig ind i en ny verden. Ja. Okay. Er det sådan, vi virkelig er som organisation, eller er det vores udfordring er? Og så jeg kalder den ventil. Det er lidt det samme, han taler om. Det er så interessant. Det lyder til, at du er god til, ligesom når du er på scenen. Når jeg ser dig, så er det som om, du er i en form for flow. Ja. Det håber jeg også, jeg selv virker som om. Det er godt. Men hele tiden må man jo ikke som foredragsholder give slip og tænke, nu er den hjemme. Altså jeg prøver hele tiden at se mig selv udefra. Som en person, der sidder nede på første række, eller en flue på væggen, siger, okay, hvordan går det lige det her? Eller hvorfor gik ham der? Eller hvorfor taler de to sammen? Eller hvorfor taler de ikke? Eller hvis der er en opgave, giver dem eller et eller andet. Og så tænker jeg, hvad skal der mere af? Hvad skal der mindre af? Altså, ser du også dig selv udefra hele tiden? Jeg siger, for det er også nogle gange, du spiller musik. Du siger, okay, nu er det for nok musik, slukker. Og så noget andet. Det jeg gør, ikke? Det er det samme, men jeg ser mig selv ind. Min intuition er meget vigtig for mig. Men det kræver en enorm. Det er jo faktisk også det du gør, når du fortæller mig, du ser dig selv udefra, så du har også en tillid til, at det du ser udefra er sandt. Det er jo en enorm tillid, du har til den analyse, du har af dig selv. Altså fordi du går jo hen og justerer, hvis du fornemmer, nu er jeg ikke på det rigtige spor. Det er en enorm tillid, du har til det, du mærker. Og det er det, jeg kalder intuition. Ja. Og det er min mors læring fra barns ben af. Kan vi lytte til vores intuition? Tør vi? Fordi der er så meget, vi får fortalt. Der er jo hele tiden, nu kommer vi ud og fortæller, det information udefra. Ja. Så går du i skole, det er information udefra. Vi lærer ikke i denne her del af verden at lytte til den visdom, jeg bruger ordet visdom, som vi mennesker har. Når du mærker, det her bør jeg ikke være i. Det her, det er ikke godt for mig. Det her, det er sundt for mig. Det er også en intuition, det er en indre visdom.
som ved, som har en viden, og tør du lytte til den, og det tør jeg. Jeg tør stole på, når jeg stod i Istanbul, og uret ikke virkede. Ja. Det der skide ur, som skulle virke, fordi du skal vide, hvor lang tid du er på, og det er 400 ledere fra hele verden. Ja. Og jeg gadeknægten fra Farum. Den stemme har jeg allerede hørt hele natten. Ikke? Og jeg har ikke sovet hele natten. Nej. Så jeg har kun én ting tilbage. Min intuition. Ja. Kom ind til basen, Hadib. Kom ind. Og jeg skal huske, jeg var lige ved at miste den, fordi uret var gået i stå, og det ene og det andet, ikke? Og jeg havde rejst hele vejen fra København. Og jeg er bare en gadedreng, der ikke har sovet hele natten. Hvad laver jeg her? Ja. Okay, ro på. Ind og mærk. Ind og lyt. Okay, jeg har styr på den. Okay. Du ved, lyt. Og det der med, okay, hvis du binder dig fast til dit budskab, ikke? Nu skal jeg igennem, der skal være et frirum. Du skal have et lille frirum, hvor du kan få lov til at lege med den intuition. Ja. Hvor du kan sige, okay, jeg ved godt, jeg skulle tale om det her, men jeg fornemmer nu, at det her budskab er lidt vigtigere med de her mennesker. Og så turde gå derhen, og så komme tilbage. Ja. Men det er en enorm tillid, man skal have, og den kan også komme ud af erfaring. Ja. Ikke? Ja. Men man skal jo... Jeg synes altid, man skal bevare den der ydmyghed, som du viser, du har. Hele tiden at se, er jeg på rette spor? Skal der justeres i det? Og så selvfølgelig lytte til dig selv. Ikke? Det synes jeg er virkelig god inspiration, både til dig, som er foredragsholder, som lytter med, men også dig, som er leder eller medarbejder, som skal holde et indlæg. Ja. Stol på dig selv, men tro aldrig, den er hjemme. Hvis man er professionel foredragsholder, eller indlægsholder, eller holder noget for sine medarbejdere, aldrig tro, den er hjemme. Det er rigtigt. Altså, man skal men selvfølgelig være glad og stolt, og så videre. Ja. Når de klapper bagefter, og siger, tak, det var et godt indlæg, så kan vi være glade. Ikke? Ja. Jeg synes, noget mange kan lære, når de holder et indlæg. Jeg stiller jo spørgsmål ud i salen nogle gange, og siger, hvad synes du om det, hvad synes du om det, eller tal lige 1 minut med din kollega om det og det. Og det giver en god interaktion, men det gør også, at presset ikke er på mig lige der. Altså der kan jeg nemlig så lige sige, prøv lige at tage, jeg kunne for eksempel sige til mine deltagere nogle gange, jamen, hvad er forskellen på en god og en dårlig vane? Bare for at tage én ting, ikke? Og så sidder de lige og taler om det 1 minut, og så får jeg lige tjekket ud imens. Ja. Og så lige der er presset ikke på mig. Og det synes jeg bare er en glæde, også når man holder indlæg, eller en hjælp, når man holder et indlæg som medarbejder internt. Altså lige der, så er presset ikke på mig. Ja. Altså, og det fordi mange, når de skal holde et indlæg internt som leder, så er det ligesom om de bare taler. Ja. Men det der med lige at sige, nu tager jeg pausen, driller mit mod, tør jeg det? Ja, det tør jeg godt. Næste gang for de 2 minutter. Ja. Så der er også nogle virkemidler, jeg synes, det er så interessant, det der, du fortæller. Jamen, det er også godt, du siger det, fordi jeg lærer jo også noget af det, du siger, og jeg tænker også bare på, hvor meget af det pres, vi mærker, er vores eget pres. Fordi jeg ser et interview med Mike Tyson den anden dag. Jeg er jo glad for sport, og jeg ved jo, hvor dygtig han var, da han var på sit bedste. Ja. Og så siger han, pres er ikke at blive ramt i hovedet. Pres er forestillingen om, at man bliver ramt. Det er inde i en selv, og det er jo rigtigt nok. Ja. Det der pres, man kan opbygge i sig selv, grundet de tanker, man har. Og det skal vi to og alle andre også være opmærksomme på, at det er mere frygten for at fejle, der er presset, end at når det sker. Altså det er en enorm pres, man pålægger sig selv. Og så kan det være rart at have nogle værktøjer til ligesom at, okay, lad mig lige komme af med det, jeg lige mærker her. Og så, Hadib, det er så interessant. Vi kunne tale i timevis. Ja, det skal vi ikke gøre nu. Nej. Nu synes jeg, vi har været rundt omkring de ting, vi vil. Ja. Jeg vil sige tak til lytterne. Jeg håber, I har været et godt selskab, og jeg har i hvert fald følt mig i det bedste selskab med dig, Hadib Danjal. Det har været mig en stor ære, at du vil være med i dag. Tak, Tom. Tak. Og du skal vide, at det har været en kæmpe ære for mig, at du har haft lyst til at tale med mig. Også fordi du er en af mine forbilleder herhjemme. Jamen, så det er jeg er meget glad for, at jeg måtte være her i dag. Det er så dejligt. Tak. Tak. Og det anede jeg jo ikke på forhånd, da jeg kontaktede dig, så det er jo en kæmpe glæde. Men det ved du nu. Ja, det kan du tro, og jeg har det på bånd. Men Hadib, hvis man vil høre mere om dig, hvordan finder man dig så nemmest? Ja, altså nemmest, det vil være på LinkedIn. Hadib Danjal. Ja. Og hvis du ligger i en tekst, altså, så kan man stave mit navn. Ja. Og har du en hjemmeside? Jeg har en hjemmeside, der hedder Hadib's Corner. Hadibscorner.com. Ja. Og prøv bare lige stav dit fornavn, så alle ved. H-A-R D som Dorte, 2 E'er som Erik og P som Peter. Ja. Hadib og Danjal, det er D-H-A-N-J-A-L. Ja, og det står også på coveret her til den her podcast, men nu har du også fået det her. Yes.
Selv hedder jeg Torben Wise, er vært på det her program, og jeg er tilbage igen i næste uge med en ny omgang Torben og foredragsholderne. Husk meget gerne at like programmet med stjerner på iTunes, Podimo og hvor du ellers hører podcast, og del det meget gerne på de platforme, du nu er på de sociale medier. Tak fordi I lyttede med.